Velkommen til Vildspil Podcast. Jeg sidder her i dag i København. Og foran mig, der har jeg min gode ven, halv kollega vil jeg også kalde det, og så vil jeg også sige, at han er holdkammerat på Pass Racing, Tobias Kongstad. Velkommen til. Tak skal du have, Tom. Så du er lige kommet hjem fra det store udland, US og A. Første gang. Første gang i USA. Jeg har ikke engang været over på ferie nu. Så får jeg en tur i Emporia. Det var noget en oplevelse. Du har været over at køre onbound. Og det er det, vi skal prøve at snakke lidt om i dag. Og vi tager egentlig bare sådan en stille og rolig snak om omkring, sådan tingene. Fordi man kan sige, at det er jo et løb, du aldrig har kørt før. Også i takt med, at du ikke har været i USA. Og derfor kunne jeg godt tænke mig sådan at høre både sådan lidt omkring din forberedelse op til, og lidt omkring dine tanker omkring i forhold til løbet. Og så måske bare sådan snakke lidt omkring, hvordan løbet er. Nu har jeg selv givet sådan en race briefing lidt på Gralloch over i Skotland, hvor du også var med, og i stedet for at køre blåvand, så tog du så til USA. Kan du sige sådan lidt omkring sådan, jeg går næsten ud fra, at Unbound har været sådan et ret stort mål for dig, altså i takt med, at det også er måske det største løb på kalenderen, der overhovedet er. Hvad har du sådan egentlig sådan gjort dig af tanker i forhold til sådan at score og køre det? Har du gjort noget specielt træningsmæssigt, som du har lagt sådan særlig energi på? Jamen helt bestemt. Man kan sige, overordnet, der prøver jeg bare at cykle så meget som muligt, som jeg nu har tid til. Og det gør, at efter Tracker, som jo også er en sindssygt lang løb, så har jeg egentlig bare prøvet at holde på og få husket på at få kørt de der. Det er lange ture jo. Det er jo 7-8 timers ture. Og hver gang vi har kørt et cykelløb, så prøver jeg at cykle hjem. Inden for rimelighedens grænser. Ja. Så det jeg bare har set frem til sæsonen, det ved, der var et måned mellem Tracker og Unbound. Præcis en måned, og man skal lige komme sig over Tracker, fordi det er sådan en, jeg tror jeg får sådan noget 700 TCS. Ja. Det er meget på en dag. Det tager lige en dag at komme sig over, men på den anden side, man kan heller ikke få lov til at gå helt i vinterhi, fordi så er der lige pludselig kun en måned eller 3 uger efter du er kommet tilbage fra en pause af, så jeg har kørt faktisk cykelløb efter Tracker, som var om fredag, der kørte jeg 2 A-løb, både om torsdagen ugen efter, om søndagen, og cyklede også frem og tilbage, og får med de der 2 gange 220 km. Ja, så var vi i Gralloch sammen, og så kørte jeg lige inden jeg tog afsted om fredagen, ugen inden Unbound, der kørte jeg mig sådan en 8 timers Unbound prep-dag. Umiddelbart ville jeg gerne have stået op klokken 3 om morgenen og forberedt mig på den måde, men det bliver også lidt for surt. Der er ikke nogen grund til både at køre 8 timer og være træt. Så jeg kørte bare en tur alene, hvor jeg tænkte, hvordan kommer Unbound til at være? Så jeg kørte ud 5 minutter igennem det værste København, og så lavede jeg cykelcomputeren, og så kørte jeg sådan en time, hvor jeg holdt på. Ned ud over Amager, ned igennem Gamle Køge Landevej for dem, der bor på Sjælland. Og det kørte sådan en time, og så kiggede jeg på cykelcomputeren, og så stod der sådan 310 watt i snit. Og så tænkte jeg, okay, nu prøver jeg at holde på resten af turen, resten af de 7 timer på turen, og ligesom mærke lidt, okay, hvordan påvirker det mig, hvis jeg starter hårdt ud, fordi jeg synes, det er lidt en tendens i, at gravel-løb er lidt ligesom sådan en cykelcross, man får lige den der start, hvor man tænker, shit, det er altså. Jamen, det kan jeg virkelig godt sådan genkende til selv, at man får som regel lavet nogle gange i hvert fald en OK opvarmning, men du står bare altid sådan relativt lang tid i boksen, inden løbet så alligevel går i gang. Så man får alligevel sådan lidt kolde ben igen. Og så er det bare, jeg synes det er underligt, fordi ligegyldigt om løbet det er 100 km, eller 200 km, eller 320, så synes jeg faktisk starten, den er altid hektisk. Altså der bliver altid åbnet rimelig hårdt fra start. Og nogle gange så er det en halv time, vi står på, andre gange så er det nærmest en time, altså, hvor der faktisk, altså hvor man tænker sådan, hey drenge, vi skal køre mange timer. Og sådan var det også til Unbound, mand? Jamen helt bestemt. Jeg husker sidste år, der kørte jeg Tracker for første gang, og jeg tænkte sådan, okay, det er 360 km. Ja. Det bliver sådan lidt, når du ved, man ligger lidt og starter, man snakker lidt, og så kan det være, at vi rammer en stigning, og så giver vi det gas. Stod efter startboks, og man rammer en bakke, og tænkte, kigge ned, ikke? Så 550 watt, og så, altså hvad foregår der? Hvis I kører 360 km i joner, mand. Og der var folk, der styrte det højre og venstre, og folk, der rykkede. Jeg tænkte, nej, altså. Det var nærmest positionskamp, altså. Lige præcis, ikke? Og lidt det samme som i Unbound, der jeg så nogen, de havde stået i startboksen en time inden, for ligesom at stå forrest. Jeg tænkte, hvis vi kører, det er 200 miles af løbet, ikke? Det er 320 km.
så hvad laver jeg? Jeg kom derop 10 minutter start og stod bagerst. Ja. Stod ligesom hyggesnakker lidt med nogle beregnedrenge. Den ene af dem, han kiggede på mine sko, og så grinede lidt sådan, ha ha ha, you're an idiot, you also have road shoes. Og så kiggede jeg på ham og sagde, ha ha ha, you're also an idiot, you also have road shoes. Så han så, og så stod vi lige og hyggede lidt der, og så kører man ligesom med butiksekskort ud af Emporia. Det tager 1,5 minut, så er man ude af den by. Og så går der 5 kilometer, før man rammer første grusvej. Og jeg tænker, okay, jeg skulle rimelig, jeg tager lige ud i venstre side på et tidspunkt, men vi er lige ved 140 rytter der i elitefeltet, og så lige pludselig skete der sådan en masse styrt ud i højre side. Nej. Du ved den helt klassiske, hvor man lige når at lave bremsespor, og så tænker jeg, nej, Tobias, det kan nærmest være overstået, før man er startet. Det er det, kræfter ikke rejse til jordens røvhul for at udgå efter 5 kilometer. Og så ramte vi faktisk grusvejene. Jeg tror næsten, jeg var bag, og så tænker jeg, det blev sgu lidt noget juks der. Men så lige starten, da vi har boet nogle dage der, så vidste jeg godt, at man kunne godt, det er jo til lidt et risk af at ligge ude i siden af vejen og køre i alle hullerne, men jeg vidste godt, der kunne godt komme frem, så efter 6-7 kilometer, der rammer man først en lille, den ene grusvej, der rammer til venstre, og så bliver det en lidt mindre grusvej. Ja, og der nåede jeg så at komme først ind på den, ligesom for at få det ro på, fordi at jeg havde lidt som stort mål til Unbound, at jeg vil gerne lige vise, at jeg faktisk kunne cykle. Nu havde jeg lidt en irriterende krallak, hvor vi kørte sammen der i en 12-13-mandsgruppe, og det gik skider for os begge to, indtil jeg lige... indtil det ikke gik så godt mere. Indtil det gik så godt længere, og så tænkte jeg sådan, nu vil jeg også gerne lige vise over for mine venner og mine holdkammerater, sponsorer, mig selv, at jeg kan sgu godt finde ud af at cykle. Så jeg havde faktisk et mål om, at jeg ville prøve at starte så hårdt ud som muligt, og så måtte jeg dø med skoene på, og så kunne man sige, at hvis jeg punkterer sent i cykelløbet, så er det hvad det er, men man har mindst vist, at man godt kan finde ud af at træde lidt i pedalerne. Ja. Og så rykkede en af mine holdkammerater, eller vores holdkammerater hedder det, han blev så hentet, og så rykkede jeg lige efter ham, og så fik jeg bare hul. Og så tænkte jeg sådan, kæft, hvad laver du din hat? Du ligger her, vi har kørt 10 km, og nu feltet, der er barrage næsten. Jeg vendte mig om at kunne se det. Der var bare bred front. Der var bred front. Der er også der er et meget sjovt billede af det, man kan se på min Instagram, hvor alle kigger, og Svensson og alle de andre kanoner. De sidder lidt og kigger på dig. De ser en dum, blegfed dansker rykke ud i højt, og tænker, hvad fanden laver ham i jorden. Og hvor mange kilometer har du sikkert kørt der? Der har vi kørt 10 kilometer. 10 kilometer? Ja, altså det var næsten ude i boks. Og jeg så tænker, okay Tobias, nu kørte det ned, men der er ingen regler i Unbound derovre, så jeg havde taget, jeg kørte med meget smalt styr på min gravel også, og så havde jeg endda taget ekstra styrbånd på, op omkring, næsten ved frempinden, så jeg kunne ligge i sådan en TT-position. Ja. Så tænkte jeg, okay, nu ligger jeg ned i TT-position, og så lader du være med at køre over de der 300-350 watt, fordi det ved du, hvis du husker at spise, så bliver det egentlig ikke, så påvirker det ikke så meget. Ja, og man kan sige, også i takt med, at du har kørt nogle af de der træningsture, hvor du faktisk har ligget omkring de der 300 watt, altså i snit, du cykler til den der time, hvor du holder på. Men vi ved også, at det er en af dine spidskompetencer. Altså det er noget, du kan gøre dagen lang. Altså, det er måske faktisk endnu værre, hvis der nu har været en masse bakker, eller en masse af de der punch til at starte med. Det er måske lidt mere gift for dit system. Det ved jeg, det kan du også godt håndtere, men jævne watt, høje watt i lang tid. Lige præcis. Nogle få gange på min tidligere hold, hvor jeg i hvert fald taget laktattest, der kunne man også godt se, at det var næsten på 0. Indtil jeg så ramte med FTP, så sprang den helt i luften. Så jeg ved, at det er enten eller. Ja, jeg skal bare ligge der omkring, og så længe vi ikke kører for meget over 500 watt, så kan jeg godt. Så det har jeg sgu meget godt. Så kører vi derudad, og så kom der en nordmand op til mig, og så sagde jeg, husk nu drenge, eller sagde til husk nu, lad nu være med at køre over 400 watt på bakkerne, fordi vi kommer til at mærke det senere. Og så lige pludselig efter 50-60 km kom der 2 indianer op til os. Den ene, man burde næsten finde ham på Instagram, han kører med sådan en, det er næsten en pladehjul. Det er sådan en Head, har lavet et baghjul. Han hedder, jeg tror han hedder The Real Russian, eller sådan noget på Instagram. Det er hans kammerat, der også kom op til os. Ham den anden, det er sådan en russer med ponytail, og sådan nogle... kæmpe kompressionsstrømper. Ja, kompressionssokker, så det er egentlig det hurtigste, man kan køre med. Så jeg var lidt misundelig på det, men der går også en, du ved, den æstetiske grænse. En liansgrænse for, hvad man kommer med til. Og de to, de har ikke nogen skam i livet. Ham den ene, han har plastret hele sin ramme til med sådan nogle, det er ikke tape, det er jo sådan noget plast for at lukke trekanten. Det så jeg faktisk godt på den der livestream-video. det så ud, hvor han har bygget et rumskib. Ja, det var sådan en gravel-rumskib, og kom med sådan det er sådan et Head, har lavet sådan en, det er ikke et pladehjul, men det er, jeg tror, ægerne, de er 20 cm lange. Ja. Og der er ingen regler derovre. Jeg kiggede på ham, og vi kiggede lidt på den og siger, kæft, det er nogle rigtige røver, jeg er udbrud med, men altså, de kunne godt finde ud af at køre i udbrud i hvert fald, fordi de var alle sammen lidt tunge, så de kørte ikke over 400 watt over bakkerne.
Så det var egentlig mig, der var nødt til at sige, husk nu, altså det er ikke... Vi skal også fremad. Vi skal også holde gang i den. Men nedad, der kunne de satme få fart på, og det, altså... Nej, og det kunne du virkelig mærke? Det kunne godt mærke, altså man ligger på næsten 70 timer, fordi det er sådan en rullende bakke derovre. Ja. Og den ene der, den lille... Han er ikke en tyk sok, men han er lidt bredere, end han er. Han er ikke så høj, han er lidt bred, og kører på sådan en pladehjul med sådan en lukket ramme der. Og han skulle bare, med de der rullende bakker, der skulle han bare frem. Han flyttede os næsten, når han kørte nedad. Og han skulle bare derudad, for så kunne vi ligge der på næsten 70 timer, fordi de er sådan... Gange, der... Og det er bare lige ud. Der er nogle gange, hvor du kigger på Garmin, så står der 21 km til næste sving. Nej. Så man kan virkelig få fart på de der rullebakker. Ja. Så du sidder der, hvad energi og så videre, er det noget, fordi I har ikke så mange stop derovre, altså, og jeg ved også, at der bliver jo også tæsket løs i forhold til at optimere de der stop, så de bliver så kort som muligt, fordi der, altså, hvis man kan stoppe 13 sekunder i forhold til at stoppe 1 minut og 13, altså det er et minut, du ikke skal lukke så, altså. Og jeg ved også, at det er også noget, du har brugt noget energi på, at så få optimeret de der aid station, altså for 2 ting. Hvad spiser du sådan? Har du en energiplan? Du sådan følger lidt med, hvad du indtager i timen. Kan du sige lidt om det? Ja, først så kan man sige, at nu har vi kører sammen på Pass Racing holdet, og Gravel er en ting, hvor man, når man kommer fra landevejen af, så er feed zones, det er relativt simpelt. Du har 1 eller 2 hjælpere stående med en dunk med noget sukker i. Det er anderledes her, men det er ligesom next level. Så vi lærte lidt til trække, hvor vi kom til at lave nogle begynderfejl, at det skal spille. Ja. Det skal være en Formel 1-stop næsten. Ja. Så vi havde 8 hjælpere over til Unbound i de her feed zones, og der er 2 feed zones. Den ene ligger efter 112 km, og den anden ligger efter 237. Indimellem de 2 er der waterstops, men det er 100% eget, du skal tage, så du skal stoppe og fylde med vand. Og du må på ingen andre tidspunkt af de 2 officielle feed zones få hjælp udefra, så er du smidt ud. Ja. Så jeg havde ligesom tænkt på, at vi kører omkring 30-35 snit, så man skal ligesom have energi nok til 3-4 timer til hvert stop. Ja. Så jeg startede med 2 store dunke, 750 ml, som var lavet på 150 carbs i hver. Vi er jo sponsoreret med Second, så der var 300 carbs i dunkene, og så en bladder på, rygsæk der. Altså med hydration bag der, ja. Med 1,5-2 liter var det i, og så havde jeg nogle barer med, men jeg må nok indrømme, at fordi vi kørte noget stærkere end troede, vi tror vi ramte første feed zone efter 3 timer og 10 minutter, så der havde jeg næsten egentlig bare drukket de 2 dunke, for der havde jeg fået 300 carbs, og så havde jeg taget en gel. Så det ender med, at man sidder med de der 100 gram i timen, cirka. 100 gram i timen. Ja. Og det gør jeg egentlig bare løbet igennem. Jeg vil sige, der er mange, der når vi kører, det er trods alt relativt langt at køre de der plus 300 km, der måske mener, at man skal have noget rigtig mad og sådan, men på den anden side, så er det sådan lidt, jeg ved, det er bedst for kroppen at få grundlæggende carbs. Ja, hurtige carbs. Der er ikke så meget med sandwich og alt det der. Det jo smager godt jo. Det ved jeg godt, at nogen siger, at jeg skal også bruge det til hovedet, men på den anden side, når jeg kommer i mål, så kan jeg spise alt det, jeg har lyst til. Så jeg må skulle lige... Jeg kender det selv, det der med, at man kan også godt gå lidt, hvis man nu begynder sådan at gå lidt død i det der sukkervand, eller altså så kan det bare være befriende at få noget almindeligt vand, altså, og det har du så i din blære der på ryggen. Og så er der også bare nogle af det med at få noget fast føde, og det kan altså være en bar, det kan også bare være en håndfuld vingummi, eller den, altså noget, der lige bryder det der op, altså. Der skal ikke så meget til, men jeg er fuldstændig enig med dig, at jeg måske sådan lidt i forhold til, også hvis man sådan snakker ultra, altså man er i gang i flere dage, så er det lidt en anden sag. Men når I racer altså under de der 10-12 timer, altså, så kan kroppen faktisk godt køre på, jeg vil næsten sige ren gel. Ja, det er næsten ender også. Jeg tror, jeg spiste 1 bar på hele dagen. Ja. Og så spiste jeg 2 powder donuts i feed zone 1. Men det vil sige, den fortryder jeg også. Er det rigtigt? Jeg havde købt nogle donuts dagen inde i Walmart. Vi var derude, og så tænkte jeg, kæft, dem tager jeg sgu med i feed zone. Ja. Og så står Lars Moss, som er vores teammanager her på Pass Racing, og også, skal du ikke have donuts? Kom med det. Men gennem hele feed zone 1. Og så kom jeg rundt med sådan 2 donuts. Der var siddet fast i ganen. Og ligesom vi kommer først 4 mand ind i de der feed zones, og de er cirka 5-6 mere lange, de der feed zones. Og alle hold, hver rytter til Unbound skal ligesom have hjælper med. Man må godt dele som hjælper, men alle har, og alle hold og alle sponsorer har et telt. Så det er... Det er en landsby. Det er en landsby, det er faktisk den eneste by, der er på ruten. Den by og næste feed zone, det er den eneste by, man rammer på hele ruten. De er lavet om til en feed zone, og det er kaos. Altså det er folk,
du ved, alle har tænkt, jeg tager en orange vest på, fordi så kan vi se os. Ja. Men Alle har orange vest. Alle har orange vest, og folk råber og skriger. Og vil sige, jeg var meget glad for, at jeg ramte den først, i den første feedzone, da vi kommer ind 4 mand ind, siger, okay drenge, nu får vi lige bum, vi får lige styr på tingene, og vi ender så med at komme 3 mand ud, fordi den ene hans klampe var gået løs. Og så siger vi, okay, vi har sagt til ham inden, okay, altså, vi skal også videre, men vi skal nok køre ud igennem feedzone der, og så skal vi nok lade være med at hakke til den. Men så kører vi ud, og der var faktisk en lang lige vej op ad bakke lige bagefter feedzone 1 der, hvor så kan man se, at han kom lidt dernede af billedet, og han var nok i hvert fald et minut bagefter. Så vi, okay, hvis vi nu holder den på de der kontrollerede 300-360, så må han jo lige... Så må han lukke os. Ja, og det gjorde han så efter 10 km, så uden vi havde mistet for meget tid, fordi lige pludselig, som du siger, så har vi mistet et minut. Ja. Og det er altså, det er den der stopping-tid, der vi har virkelig fundet ud af til trækker også, det er det handler om. Altså et minut, det er lidt en del vat at skulle træde, så vi har virkelig prøvet at... Jamen, fordi det er igen sådan en sjov faktor faktisk, sådan at tage sig op til overvejelse. Altså, man nogle gange sådan tænker, jamen, de der 30 sekunder, eller det der 1 minut og så videre, altså i forhold til sådan det store hele, når man så kører i 9 timer og et kvarter. Men det er så afgørende, altså, fordi hvis du ligger, og lige hvis jeg har et minut, du skal lukke, jamen, jeg ved ikke, hvor mange tændstikker du rigtig når at brænde af der, og det bider bare ind i halen i sidste ende, altså. Så der er jo mange gange, altså, så er det de der 30 sekunder, eller det der 1 minut. Altså, for mit vedkommende i blåvand, altså, jeg styrter, mister 15 sekunder. De 15 sekunder, de bliver fatale i forhold til, jeg når aldrig frontgruppen igen. Så det er virkelig tough shit, altså. Ja, og det betyder noget. Det gør jeg nemlig lige præcis. Ja. Man kan gøre det måske nogle få gange, og så tredje gang, så kan man bare ikke længere. For specielt, jeg tænkte over det, vi rammer feedzone 2 efter 237 km, og tænker, okay, jeg kan lige få os i gruppen der. Og jeg troede, at der er mange, der snakker om det der spirit of gravel og sådan der, men kommer ind der, og så kan man ligesom se ham Keegan Swenson der, som nok er den største gravel-navn. Egentlig er der jo ikke, han stopper ikke, for der er jo egentlig ikke nogen grund til at stoppe, fordi det er jo sådan en ting, vi har tænkt i feedzone, der stopper man ligesom at få dunke og sådan det. Han kører lige igennem, og han får bare en feedzone i starten af en madpose i starten af feedzone, og så fordi den er så lang, så kan han ligesom nå at skifte dunke undervejs, og smide den, så han rykker igennem feedzone. Hold nu kæft. Og det er jo egentlig... Genialt. Alle 3 skiller til det. Intet hate på ham, det må han sgu gerne. Men jeg står der og kigger, og imens vores hjælper kommer løbende hen og skal til at give mig vest, og siger sådan, no, jeg skal ikke det lort, jeg skal bare videre nu, fordi jeg kan godt se, at nu rykker han, og han var lidt ej over, at han var ligesom ikke kommet af med så mange, og det var ham, der sad på meget arbejdet. Så jeg sad og talte, vi var 22 mand ind, anden feedzone, det efter 237, og efter 10 km, så vi samler os 13 mand. Og de resten af de der 8-9 mand, altså, dem ser vi bare, de er ude i løbet, fordi de har nosset i det feedzone. Og det betyder, at trods alt er relativt stor mængde, 9 rødder, de er bare ude af kampen. Det er en lidt aggressiv og måske også smart måde at eliminere, altså næsten halvdelen af frontgruppen på den måde der. Ja, vi havde Lachlan Morton, der vinder med vores holdkammerat Chat der. Han har 3 hjælpere igennem feedzone. En, når han kommer ind lige med det samme, tager en muset, når lige at skifte, hvad der er i den. Så anden, fordi de er så lange, de her feedzone, så når han hen til anden hjælper, tager en ny feedback, og tredje hjælper og tager en ny feedback. Nej. Så han stopper aldrig, han ruller bare sådan igennem hele, og fordi de er så lange, kan du nå at hvad det er, at skifte dunke og geler. Og smidt affald og så videre. Man kan sige, til nogle løb som trækker, hvor der er så vådt, der vil det give mening lige at få spulet kæden og få givet noget olie. Men egentlig, jeg kører rundt med sådan en lille loop olie, så jeg giver min olie, når vi endelig rammer en vej, hvor man kan se, nu er der ikke nogen huller, så giver jeg selv... Så dropper du lidt, det så jeg også Lachlan, han gjorde. Ja, så det gør man faktisk undervejs. For at holde den kørende. Ja, så det kan man allerede gøre undervejs. Det behøver man ikke stoppe for. Så du kommer igennem feed 1 der, og der har I stadigvæk... har I 5 minutter ned? Ja, tror jeg. 5 minutter? I har fået bygget op der. Og så bliver I jo hentet på et tidspunkt. Hvor lang tid går der der? Jamen, vi rammer de sidste hårde bakker, de kommer efter 170 km. Ja, så ligesom og når du snakker hård bakke, prøv lige at definere det. Altså, hård bakke i Kansas-området, det er... Der var, jeg tror højdedraget, vi lå mellem, det var 100 meter til 250 meter. Ja. Men vi ender alligevel med at køre på 320 km, der er alligevel lidt over 3.500 højdemeter. Ja. Så jeg vil sige, det var lidt fladt. Det var sådan rullende hele tiden. Ja. Og nogle gange, der kunne man ligesom bruge den kinetiske energi, man har ligesom har loadet op på nedkørslen, hvor man bare rejser sig op. Ja. Smider ned i 10'erne eller 11'erne, hvad man nu har. Og så kunne man ligesom nå bakketoppen. Ja. Så kort var bakkerne. Okay. Men jeg vil sige, der er lige et område der omkring efter 170 meter, det er, hvor der er sådan et
der kan du godt blive sat faktisk Okay. på en rigtig bakke. Og der havde jeg sagt til drengene, da vi var på med, vi skal lige herover, fordi jeg gider ikke lige blive smidt, hentet af kiggen, og så krykker den lige forbi os. Og de kommer så derefter 170, ham og alle de andre, dem der godt kan finde ud af at køre opad, kigger til venstre, lige pludselig, der er det der bare. Bum. Og de kører stærkt opad. De kan godt finde ud af det der. Det er det, de kan. Det er også det eneste, de kan, fordi de er ikke så gode til taktik. Nej, fordi lad os lige prøve at sætte nogle ord på det der med, fordi jeg læste på Instagram, altså der er jo, det har jo selv været totalt unbound cirkus, altså på Instagram den sidste uges tid, og mega fedt, fordi vi har også fået noget omtale, må man sige. Men Keegan, han er ude og sige, han piver måske lidt, nu er vi måske lidt hårde ved ham, men altså det der med, at han var jo favorit, fordi han vandt sidste år, og han har vundet Lifetime Grand Prix, den her løbserie, og han er jo en mega rockstjerne i USA. Han gjorde det også godt til VM i øvrigt på europæisk grund. Men han siger, at det var hårdt at være favorit, fordi alle sad jo og kiggede på ham, og hver gang han rykkede, så rykkede folk med ham og lukkede ham lidt ned, så han fik rigtig lov til noget, og det hører nok også bare med i den her favoritrolle. Men du siger også, at han taktisk, der kørte han måske ikke sådan super velovervejet. Kan du sætte nogle ord på det? Han kørte bare som favoritten. Ja. Problemet er jo bare for ham, at de der bakker, de er aldrig rigtig mere end 2 minutter. Så man siger, fra jeg blev hentet af, der kører lige lidt efter, der kører vores holdkammerat, det er Chet Higge, og så senere Lachlan Morton. Og så kommer der sådan lidt rullende bakker hele tiden. Men hver gang han tager en bakke, så fra front af, der hakker han bare til den. Du ved, 1 til 2 minutter. Og det er jo klart, der altid æder sin egen lort op over, og så på toppen af bakken, så kan det være, at han måske lige har fået et lille hul til 5 mand eller sådan noget, og så vender han sig om, og alle puster og grønne grise, og siger, du ved, og så skaber han sig lidt over, at hvorfor fører jeg ikke rundt? Så det er jo klart, altså hver gang du... Folk er på limit. Ja, folk er på limit, altså du er en af verdens bedste cykelryttere, og jeg tror også godt, hvis han kørte Ardennerne, eller du ved, rigtig World Tour løb, der bliver også godt, kan han godt finde at cykle, han kan godt finde at træde pedalerne, andet end kun at køre gravel. Så han, du ved, giver den gas op ad bakke, og så på toppen, når han gerne vil have andre kører, så vil de ikke, fordi altså, de er trætte. Altså. Så i princippet, så kan man sige, altså, hvis man nu har snakket 5-10 minutters bakker, altså hvor han kunne sidde og lave det nummer der, og måske få 1 eller 2 med, altså, så kan det godt være, at der var enighed i gruppen til at køre væk, men det er klart nok, at hvis man fører igennem i 2 minutter, og så man overlever, så var du bare ikke motiveret for at gå til fronten. Nej, det er jo sket mange gange. Jeg kiggede frem, men hvis du kunne se det, så trak han ud der, men så var folk jo sådan, altså hallo, man kan sige, når du lærer 2 minutter, så kører alle jo næsten på limit. Præcis. Som du siger, en længere stigning, så er der kommet de 4 bedste opad, så kan de begynde at køre rundt, så er nogen, der kan jagte dem. Det er lidt noget andet, hvis han for eksempel altså, så angriber i bunden, altså med et ordentligt svung eller et eller andet, så får et hul på stigningen, og så kan gøre forskellen. Altså. Ja. Men du siger, han snakker lidt derude og var lidt irriteret. Jeg vil sige, det heldigvis, jeg synes, han var faktisk meget god, fordi jeg tror, at han er en stor stjerne i USA, i det gravel. Alle kender ham, og han tjener også gode penge på at køre gravel, skal man huske. Så synes jeg heldigvis, han var sådan, man kan godt til en blødt opgivende på et tidspunkt, hvor han godt kan sige, det, nu kan jeg ikke køre sejren længere. Chat og Lachlan Morton, de er ligesom kørt væk. Og så blev han sådan lidt, men mange af de andre, der er lidt, de er store på Instagram. Og jeg tror også, det er en amerikaner ting også at være stor i munden, fordi der bliver bare, altså... De snakker derude. De snakker derude. Ja. Og nogle gange så må jeg sige til dem, altså, drenge, kan vi ikke bare fokusere på at køre cykelløb? Altså, det bliver sådan en total T-klub, hønseklub, hvor jeg blev sådan lidt, altså, I nogle kanoner, og det er fint, I nogle kanoner. Jeg har ingenting i forhold til jer, og det mener I hvert fald ikke. Og det har jeg det helt fint med at være, fordi jeg er bare fra Danmark af, jeg kommer her og var på arbejde sidste uge og hygger mig lidt med det her. Og det er jeres liv. Men altså, fokuser på at køre cykelløb. De brugte mere tid på at skælde mig og vores holdkammerat Simon ud der, og hvorfor gider vi ikke føre sin... Så på et tidspunkt, altså husk nu, vi har jo... Altså Chad Higge kan køre i samme tøj som os, og vi er jo... Altså, Pass Racing er jo et cykelhold, og I har valgt, sagde jeg til dem, I har valgt at være privateers gravelrytter, og I har valgt at have 5-10 sponsorer, og I har valgt at tjene flere penge på gravel, og ikke at køre på et hold. Vi har valgt at være et hold, hvor vi faktisk ikke tjener så mange penge på at cykle, for det kan være, at vi får lidt for sponsorer og hister her, men vi tjener ikke nogen penge på at cykle, vi er glade amatører. Det er jeres valg, det er vores valg. Ja. Nu bider det jer i røven. Præcis. Det er ikke vores problem. Nej. Okay, det kunne de så godt se, efter jeg ligesom prøvede at forklare, at I er alene, vi har et hold, og vi kan hjælpe hinanden. Og det er fandme lidt sjovt, at de faktisk måske ikke selv render den der ud, altså fordi altså, det er jo helt naturligt, altså hvis man sidder derude, og man kører sammen, altså minder man at direkte uvenner eller interne konkurrenter, altså, så bakker man da sin holdkammerat op. Altså. Ja, vi havde taget, vi tog 4 minutter dagen inden, hvor vi lige spurgte Chad Higge der, Simon som Svendsen, som blev 6'er, sådan,
altså hvad gør vi, drenge? Kører vi taktik af noget, og så står vi kilde på den anden, så vi sådan, altså, lad os køre cykelløbet. Ja. Det kan være, der kommer taktik ind senere, men indtil der kommer taktik ind, så kører vi bare cykelløb. Men der er bare nogle udskrevne regler sådan i forhold til, at selvfølgelig sidder du ikke og lukker chat og fører igennem med Keegan for at lukke op til ham. Altså, du er måske mere i den anden båd, hvor du siger, jeg vil faktisk gerne demotivere Keegan en smule, således at han ikke er for motiveret for at få lukket op til chat, hvis chat har rigtig kan køre hjem. Lige præcis, som du siger, så de første mange 100 km cykelløb, der tror jeg egentlig bare, de lå og kørte ned i feltet, og de kørte ikke for at føre mig. For at hente mig, men efter chat var kørt, så er det jo klart, at Simon og jeg, vi fører ikke for at hente ham, men vi prøvede ikke at ødelægge det, du ved, den der hele, vi lavede ikke barrage på vejen. Nej, I gik ikke op og bladede jer i føringsarbejdet. Vi lå det bag, og så, når de så trak ud, og så lavede jeg hul, så de kom ind foran mig, og så når de er klar, når de kører ned bag mig, siger jeg, sådan lige pludselig, så var jeg foran, siger dreng, prøv at høre. Altså, jeg skal ikke sidde her? Jeg skal ikke sidde her, jeg prøver at sige, hver mand har jeg givet hul, jeg har ikke engang været en røvhul, jeg er bare, men fordi I sidder der med store mund, så siger jeg, og sådan, prøv at, hvis vi fik fronten, Simon og jeg, så kører vi lige rundt, ligesom bare for ikke at være en røvhul. Ja, præcis, ja. Og man kan godt tage sådan en hvad kan man sige, en alibiføring, eller hvor man sådan lige markerer sig, og så er der ikke mere det. Præcis, og heldigvis, jeg har kørt landevejen meget rundt, det har Chat også, det har Simon også, så vi kender godt de der regler, så det bliver ikke mange... Og det er godt. Så kan du huske, hvornår Chat han stikker derude? Er det kort tid efter de der bakker der? Ja, jeg tror, at vi har kørt lige omkring 180 stykker. Ja, der er stadigvæk 140 tilbage. Det er også ambitiøst. Og kører han væk alene? Han kører først væk med ham og en hollænder. Ja. Og så ham... Kan du huske hvem? Han er noget journalist i Holland, og jeg tror, at efter vi kom snart med vores holdkammerat, belgiske holdkammerat, han havde oversendt en artikel for mig, han havde skrevet noget, at han var helt klart kommet på podiet, sagde han, hvis han ikke var, han punkteret udbrud, skal det siges. Okay, ja. Men Chad, han sagde bagefter, at han havde lavet 10% af arbejdet, og allerede 50 km inden feedzone, der han begyndte at spørge om geler. Nej. Jamen jeg tror da faktisk, at jeg ser, fordi kommer han ikke, jeg tror faktisk, jeg ser på videoen også, at da Laxton han kommer op, der sidder han der stadigvæk, gør han ikke det? Jo. Ja, og da Laxton han giver ham faktisk en gel, og så punkterer han. Ja, så talte han sagde, at han er ikke blevet bekymret sig om at gruppen holdt hjem, fordi han er ikke siddet der. Nej, okay. Jeg tror, han hedder Theis eller andet. Okay. Men det er ikke en stor oplevelse for ham altså, at sidde der. Det tror jeg snakkede lige hurtigt med ham efter kort målstregen. Han var sådan, hold de hjem, og så var jeg sådan, jamen de holdt hjem. Du ved, han begyndte næsten at græde, fordi han mente, han var på købt podium. Men jeg tror, at hvis du spørger om geler til din udbrudskompagnon, og du laver 10% af arbejdet. Med 120 km igen. Så tror jeg ikke, du behøver bekymre dig om at sidde med, fordi Chad han sagde i hvert fald, at ham behøvede de ikke at... Okay. Så Chad han kører, og så kører Laxton, han lukker hullet op til ham. Det er sådan også en rimelig gusten måde at gøre det på. Altså, det er sådan noget Laxton han kan. Altså. Kontrolleret, det ved vi, han kører uden vatmåler, så tænker han sætter sig ned på sådan en kontrolleret... Han var jo ikke så mange. Nej. 300 kunne jeg forestille mig for ham, og så kører han lidt der. Men det er også fedt at se hans udvikling fra første gang han kører unbound i en løs t-shirt til fuld arrow og arrow hjelm og så videre. Altså han var all in. Ja, altså det er jo lidt plat, fordi mange af de her drenge, du ved, de går ikke op i det på papiret, men så står han med sådan en arrow TT-suit med blatter. Ja. Vand foran. På brystet, ja. Ligesom til altrileterne, så det er blevet vist ikke sandt at være hurtigere. Ja. Og så den der nye POC, forfærdelig hjelm. Men vi siger helt lortet. Men vi siger, så er det sådan, altså, du må gå lidt op i det. Du kommer ikke her og så bare skal køre til sådan et Sunday stroll. Altså. Jeg kender ikke mange, der står i TT-suit med blatter foran og arrow-hat. En grænse kan få mange, tror jeg. Ja. Uden at gå op i det. Men altså, det må de selv om. Det. Men anyway, han kører afsted, og han kommer op til chat, og så får de så rigtig godt gang i et samarbejde der. Ja, det er 2 kæmpe dieselmotorer. Jeg tror, Lachlan, han kører alt det der ultra, folk der kender ham. Han kan køre til månen, altså. Og Chad, han er sådan en, han skal ikke så meget over 400 watt, men ellers skal han køre for dage, siger han. Han skal bare en god pace, siger han. Og har også kørt 20 eller 30 Grand Tours. Så han men det er jo det, altså. Han er diesel. Ja. Og sindssygt stærk på TT også. Altså, det er jo der, han faktisk måske har været allerbedst. Han vandt en Giro d'Italia-etape her for ikke så mange år siden, nemlig. Ja. Så, og de, altså nu følger jeg jo med der på live, altså, og de er oppe at have et par minutter, og lige så har de jo 30 km hjem og sådan noget, og så begynder de faktisk for alvor nok at tro på det. Og hvad sker der i gruppen bag dig der? Altså, sker der noget, altså, er der nogen, der styrer dig, er der nogen, der udgår? Vi kommer jo, de ligger der og nosser lidt i det, kan man godt sige, fordi det er nogle store stjerner, men de nosser bare i det, og de er sådan, de får større hul, for hver gang I laver noget jukstreng, så får de jo større hul foran. Men efter feature, der er vi 13 mand,
Simon og jeg, vi sidder nede bag der, og de begynder sådan at køre lidt rundt, men de diskuterer mere end de cykler, tror jeg. Og de får større og større hul ud foran, så jeg tror, de er oppe for at have 3 minutter. Okay. Og så på et tidspunkt, så kører der 4 mand, og hvor Simon han kommer med. Og så kan de ligesom godt se, at der kører Simon med de 4 mand der, og jeg kan se hele tiden, at han bare ligger klods på hjul og irriterer de 3 mand. Men han ligger der og gør ikke nogen skade. Hvem han kommer afsted med? Piotr Harvik, Mattia Di Marchi, og så ved jeg ikke, hvem den sidste mand er. Okay. Jeg tror faktisk Peter Steitner, som vinder trækker 360'eren. Så han er også en sådan rimelig gusten. God gruppe. Også, og så vi ligger, så tror jeg, vi kun er nede og være en 6-7 mand nede hos min gruppe. Ja. Og der er Cape Epic-vinderen Matthew Beers, en specialist. Og der er nogle forskellige, Dylan Johnson der, og nogle af de drenge der, og Keegan, det er nogle gode ryttere. Ja, Finsty er der også. Ja, en der hedder Finsty på en trickcykel der, og de nosser lidt i det, men egentlig, de får aldrig rigtig større hul, de der 4 mand, fordi de nosser sgu nok også lidt i det. Ja, deroppe, ja. Men man får også trætte. Hvad tænker du på det tidspunkt? For I har kørt 260 70 km der. Ja, egentlig... Tænker du egentlig, at din kørt nu, eller har du stadig en tro på, at det her, det kan stadig blive noget stort? Jeg vil sige, jeg var også lidt ærgerlig over, at vi kører på hold, så jeg vil sige også, det er fedt, at nu har jeg en holdkammerat med, men man er også egoist og tænker, egentlig ville jeg måske hellere have været der, i stedet for Simon. Men jeg har lidt koldt vand i blodet og tænker, sådan, dem ser vi ikke igen. Men de her veje, de er faktisk lavet til at køre et felt, fordi man kan ligesom kigge frem, så kan man hele tiden se, der er 1 minut op. Der er 60 sekunder op, der er 40 sekunder op. Man kan ligesom tælle, fordi de bakker, de er så lange og lige. De er lidt nok at time toppen. Super nemt, ja. Og det er jo faktisk super positivt. Og de kan se, at de får aldrig rigtig hul til os. Nej. Og så på et tidspunkt, så den sidste bakke, der er, jeg tror, den var 40 sekunder, der rykker Kike fra bunden af, for jeg tror, hans bedste ven, Finsty, og så en, der hedder Payson, en Red Bull atlet. Ja. Jeg tror egentlig... han har sådan en... tror jeg, en gømmer, der hedder Allied eller sådan noget. En af de bedre ryttere, ja. de trykker den af fra bunden af, og jeg kunne godt fornemme, at nu kom det. Så jeg lige nået at køre udenom gruppen, og så lige, du ved, den klassiske lige give en skulder for at sidde på deres hjul. Ja. Og så kommer vi afsted, også 4 mand over bakken der, og jeg tænkte, nu er det perfekt. Hvordan har du det der? Jeg vil sige, jeg vidste godt, at jeg skulle over den bakke. Den var 40 sekunder, og jeg kørte alt, jeg kunne. Men det skal siges, at jeg har tabt min holder på Garmin de sidste 120. Så jeg smidt min baglom min Garmin, og bare håbet på, at min watt var fint. Så du kører blændet der? Jeg kører på følelse. Hvordan var det? Kanon. Jeg havde godt en idé om, jeg havde kørt recon på de første 160 km runden, og de sidste 50. Så jeg vidste godt lidt, hvor langt der var igen, men der er ikke nogen kilometertæller ude i højre eller venstre, så der er 100 igen, 50 igen. Du var ikke noget info for motorcykel eller intet? Nej, men man cykler egentlig bare lidt ude i naturen. Så jeg tænkte bare, tag nu en... drik, husk at drikke energi. Heller lidt for meget end for lidt, og så må du skulle skide i bukser og komme hjem med det. Det kan vi tage bagefter. Og det var egentlig meget rart, fordi du ved, kigger man ned på cykelpyren, der står 700 watt. Efter 8 timer, eller 8,5, så tænker man, nej, det er jo alt for meget. Det kan jeg ikke, nej. Men så kommer vi afsted også 4 mand, og så de tænker, ham der, den blegfede dansker, hvad fanden laver han? Og så hver gang de trækker ud, de var helt oppe og køre de drenge, de skulle bare afsted og få hente den 4-mandsgruppe derude foran os. Så hver gang de trækker ud og vender mig så op til mig, så laver jeg bare, du ved, totalt grimassen. Jeg synes, det var... Og de kunne slet ikke lure det. Du ved, det ene øje er højere end det venstre, og jeg står sådan, du ved, totalt bagmund på, og jeg prøver sådan, no, just go. Og det ender med, at vi har kørt 5 minutter, og jeg har stadig kørt en føring. Fordi de tænker, ham der er ikke færdig jo. Ja. De tænker, at ham der ryger ind i tegn. Han ryger lige ind i tegn. Og hver gang de så var stoppet med at vende sig om og kigge lige ud, så kunne jeg så tage normalt fjes på igen. Og tage til på drikkedumpen og lige med at slappe lidt af. Det synes jeg selv var lidt sjovt. Det eller skal man bruge tid på. Men altså igen, så kan man sige, det er sgu da også fejl og så videre, men om igen, altså, hallo, det er krig, ikke? Altså, alle tricks gælder. Det er et hårdt game. Jeg tror Keegan, men man skal altså huske sådan som rytter som Keegan, jeg tror også ham Paceren og Red Bull-athleten, de er oppe at få over 1 million danske kroner for at cykle. Det ved jeg. Så altså, der er lidt forskel på, at jeg kommer her og skal tage, og nu har jeg ikke taget fri fra arbejde længere, for nu er det blevet en del af mit arbejde, at jeg skal cykle, men du ved, har fået nogle andre til at passe mit arbejde, og tage derover for at køre noget cykelløb. De er der altså, og de tjener millioner. Så det synes jeg er fair nok, at en amatør. Men og så lige pludselig efter 5 minutter, så når ham Keegan kommer op og ride på hans ven Finsty hjul der, og så styrter han faktisk. Ja. Og så kan de godt se, at de 2 andre, nu er det noget juks, og så bliver faktisk hentet dem, de har rykket fra lige bagefter. Og det er jo sådan nogle rytter som Greg van Avermaet, der så kommer op igen. Ja. Og Dylan Johnson, Matthew Beers, som også har vundet Cape Epic over nogle
Og vi lukker så de 4 mand i front, så vi ender med at sidde de der 10 mand, 11 mand mere der, og skulle ligesom, og så spørger jeg Simon, når vi kommer op, hey, hvad så? Siger han, okay, Chad han har haft 2 minutter i 100 km, så vi kommer ikke tættere på. Det er lige meget det her. Så vi lægger os ned bag os, Simon og jeg, og bare ligger sådan lidt, og gør ikke nogen fortræde. Det mener alle andre, vi gør. Og så en af gangene, så siger jeg til ham, en af dem prøver at forklare, så prøv at høre, altså, vi har Chad siddende ude foran. Det er da klart, det jeg gider før. Og så siger han faktisk til en af dem, det må faktisk undskylde. Det har jeg glemt. Og jeg må forestille mig, altså, når man så sidder derude på 8. og 9. time, altså man tænker, ikke helt klart, altså. Og man vil selvfølgelig gerne have alle til at arbejde i gruppen, så det er også fair nok, går den, så går den, altså. Det er det, altså jeg siger til Simon, lad os nu lige køre ned bag, og, altså vi gør ikke nogen fortræde, altså det er deres problem, ikke? Ja. Og vi får lagt ligesom sådan en taktik om, at Simon han siger, at jeg vil gerne spurte. Fedt, siger jeg, det skal du gøre. Du tror på, du kan vinde spurten. Vi kører altså stadig en podium der. Det synes jeg, du skal gøre. Lad være med at gøre noget så. Husk nu, når vi nærmer os de sidste 5 km, og det er meget godt regel, hvis man tror, man er den hurtigste i gruppen, ligesom når man er udbrud, så lukker man alle angreb. Fordi så ved man godt, hey, jeg kan lukke alle angreb og kan vinde i spurten. Så siger jeg til ham, vær nu lige opmærksom på angreb. Og så siger jeg til ham, okay, jeg vil sgu også, jeg vil gerne rykke, siger jeg. Det siger han så til mig, det synes jeg, du skal gøre. Og så aftaler vi lidt i spurten, at vi kører ikke for hinanden, fordi at der er for meget på spil til Unbound, til at en af os kan lide for hinanden, fordi det er også sådan lidt efter løbet. Nogen har måske en bonusordning med deres sponsorer, cykelsponsorer, så får han nogle penge, dem får jeg ikke nogen af. Han får en fed kontrakt næste år, og vi er hold, men mere hold er vi ikke. Vi kan lide der er stadig nogle ambitioner der, altså individuelt. Præcis, og vi aftaler, at selvfølgelig, jeg siger til ham, okay, hvis vi spurter begge to, vi lukker ikke hinanden. Altså, hvis jeg ser dig i højre side ved barrieren, jeg så nok lover ikke at lukke dig, jeg så nok give dig plads. Du må sammen ikke ud i banden. Naturligvis, det vil som jeg gør ved en, der ikke var min kammerat. Og det blev vi enige om så. Men så med 5 igen, mener det er lidt over måske. Der rykker Mathias Di Marche helt ned bagfra. Og jeg kommer lige med på hjul. Og så kører vi sgu afsted også 2. Og så senere får vi kommer Piotr Harvik. Et stort skur fra Holland af, som er min tidligere holdkammerat. Når jeg var pro-kontinental på Rival. Så jeg kender ham godt, og vi... Du ved, det er jo sådan... Du ved, man kan næsten ikke snakke sammen, fordi man er så træt, og man kan godt se ned bag, de jagter os, og det er trods alt nogle rytter, som... Greg van Avermaet, det er jo rytter, man har respekt for, Keegan og sådan der. Undskyld, Keegan var forsat der, men nogle andre rytter, der var nogle gode rytter. Det er stadig top of the pop. Top of the pop, der jagter os, men du ved, det er sådan, go, no, I can't, du ved det. Og vi får ligesom, på en eller anden måde, får vi nået os lidt sammen og stadig får kørt. Og jeg får tænkt, okay, hvis jeg nu prøver at tage lidt længere føringer, og måske sætte farten lidt ned, så viser det også det med, at hey, jeg vil gerne give noget. Og Mathias, han er ikke den stærkeste på flad vej, så han springer det mest over, men han er også fair nok, fordi han er træt. Altså, hey, han er ikke bedre. Altså, nej. Man spiller sin kort, som man nu kan. Og så skal vi så, ender vi faktisk med at skulle til at hen imod spurten. Og prøv lige at tage os igennem den, fordi Harvik, altså, nu så jeg en tur, han kørte et eller andet, så var noget landevejsløb og sådan noget, også i weekenden op til Unbound, altså, hvor han også kører solo hjem og kører kraftet med, altså noget psykopat, altså han er en ordentlig motor. Men han kan også godt spurt. Ja, han har faktisk vundet en del UCI-løb igennem årene. På spurter? På spurter, sådan lidt blandet, altså sådan nogle lidt mindre grupper. Han er ikke en højere spurter, der, hvor folk sidder og har ondt i piberne. Lige præcis. Sådan plus 3-4 TCS spurter. Jamen, der kommer sådan en lille bakke, og på weekend, der har man tænkt, den er bakke, du ved, vi kommer til at flyve lige over. Men den bider lidt anderledes. Den bider, der tror jeg 1,5 kilometer fra mål. Det kommer nok til at være verdens længste bakke, ikke? Piotr angriber. Jeg kan godt se, at Mathias, der er ikke mere fra ham. Og så lukker jeg Piotr efter sådan 30 sekunder. Og når jeg får lukket Piotr, så gider han ikke mere. Jeg tænker, pis, for jeg havde håbet lidt på, at han ville køre hjem, og så kunne jeg køre forbi ham stille og roligt. Og det gør jo så, at Mathias kommer ned bagfra med 1 kilometer, du ved, den klassiske sat med svung på. Og så heldigvis kører Piotr mere næsten lige efter. Og så tror jeg faktisk, man kan se, Piotr, han lukker, Mathias, han kommer lige med på hjul der. Men så lige pludselig, når Piotr ligger på hjul der, tænker jeg, fedt, nu er jeg nede i 3. position, og nu skal det helt godt gå. Så trækker han bare ud, Piotr. Og jeg tror også, man kan se det, der er på livestream. Livestream og Lifetime Grand Prix har stadig meget fed video, hvor man kan se, at han trækker bare ud. Og der tænker jeg sådan, fuck. Altså, nu hullet allerede lidt stort til Mathias. Nu og tænker, okay. Så Mathias, han får lov at køre lidt der? Meget lille hul, men du ved, man skal også tænke lidt hurtigt. Og så lukker jeg 1000 meter tilbage jo, altså. Ja, lige præcis, så lige på sådan en væk, ikke? Så jeg tager så med, for lige lukket det lille hul, der lige for at få gjort det sikkert, inden det bliver for stort til Mathias. Og så tænker jeg sådan, nu streger man til venstre,
op imod boulevarden der, og så kan man se målstregen. Og det er jo sådan en banner. Ej, fuck, altså, er du ikke seriøst ved at skide i bukserne? Og fordi jeg så godt tænkte, det er lige ved en tredjeplads. Og Ja, jeg var sådan, det griller. det griller. Og Mathias vidste jeg godt, ham skal nok komme fugle om. Ja. Men Piotr der, det er lidt en anden sag. Ja. Heldigvis er der butiksvinduer hele vejen ned. Ja. Så jeg sidder og kigger til højre side. Og så kan jeg godt se, at han har taget sprintergap, Piotr. Så han har lige åbnet et lille hul bag dig? Ja. Sprintergap, det er, hvis du kommer med et lidt, har lavet et hul, så du kan nå at spurte, og så han kommer faktisk og det man gør i sprintergap, det er, når du allerede kommer forbi, så kommer du med fart på, så rytteren, du skal spurte forbi, ikke kan nå at komme ind i slipstrømmen. Du kommer med svung på der. Præcis, fuld svung på. Og så kan jeg godt se, at han kommer med laver sprintergap, og tænker, okay, det er jo sgu også tidligt. Og så kommer han med svung på, og så... Men der er du forberedt på det? Jamen, han når forbi mig. Ja. Så rejser man op, og du ved, man spurter efter, jeg tror, det tog os 9 timer i kvarter. Så man rejser sig op. Og så håber man bare på benene. Men Shit, mand. Og det er så mærkeligt, for man rejser sig bare og håber på det bedste. Du ved, krydser fingre for ingen krampe eller noget. Ja. Og så de første 5 sekunder, der er vi ligesom lige. Der kører ikke frem eller noget. Der er hullet bare det samme. Der holder bare det samme. Ja. Og så kan jeg godt se, eller efter 6-7 sekund, så det er rimelig hurtigt, så nærmer jeg mig, og så er jeg sådan, det var kraftigt senest der. Det tror sgu, jeg nærmer mig. Og så allerede efter 10 sekunder, har jeg ham faktisk og på vej med fart på forbi. Og så blev det sådan noget med, at altså, jeg spurgte om, det ser herrens ud, når jeg spurgte. Og her der ser det så ekstra herrens ud. Du ved, det bliver sådan efter de 10 sekunder, hvor jeg ligesom er kommet forbi, om der bliver sådan siddende møverspurt. Jeg kan godt se, du sådan, da det billede bliver taget, hvor du kører over stregen, der sidder du sådan helt skævt på cyklen. Altså. Det ser helt gak ud. Det er godt, der er ikke nogen rigtig sprinter, der ser det efter, de har ikke været stolte. Men du når forbi ham, og da du går forbi ham, altså giver han op, eller... Han bliver faktisk ved med at køre, men altså, der er godt til, der har jeg ham. Du ved, han er ude af min synsvinkel. Og jeg har endda tid, jeg har ikke tænkt på, at nu er jeg, hvis man er udbrud, så leder man tænke, hvis jeg klarer mig godt i dag, så er det kyste lille mor, eller kyste... Ja. og endelig, der kommer forbi mål, der så når jeg lige sådan tre midterfingre i... Altså et meget fedt billede, hvor man siger, at jeg blev nummer 3, fordi jeg synes, det er færre at juble en tredjeplads. Det må man... Normalt løb jubler man måske ikke fra andet end sejr, men her der er det også sådan, det skulle også stort at blive træer. Det er kæmpe stort. Så ja, så når jeg skulle blive træer der, så får jeg sgu bare B-mål på. Jeg bryder helt ned. Nej. Det var... og normalt efter målstregen til gravel-løb, der er det sådan... Jeg tror, gravel er meget en social mediesport, hvor der kommer så mange fotografer løbende hen til det. Men jeg når ligesom sådan at køre lidt venstre om det hele, og så sidder lidt over hjørnet for mig selv og bare... Du bliver... Jeg bliver sgu emotionel. Ringer hjem. Jeg er ked af det, men det gør du ikke. Du bliver bare vildt glad. Jeg er vildt glad, altså. Ja, for jeg havde godt tænkt på, inden jeg kom derover. Altså lettet, mand. Altså, det er jo også bare sådan... Altså, det er jo sådan en hel dag, der bare sådan piker, og det der med, man så bliver 3 eller 4 eller 5, men altså, du sidder i en gruppe, og du vinder den der spurt der. Det må være fuldstændig sindssygt. Og jeg vil lige hurtigt sige, jeg havde også bagmåden på efter Gralloch, fordi igen den der forløsning på at lave et resultat. Altså, det er fedt nok at kunne kigge på sine tal og føle, at man skyder en god fart osv. Men det der med sådan egentlig at få kørt et løb, som du gør der, og så kan man sige, så gnidningsfrit. Altså, du tager en masse beslutninger derude, men det er gang på gang den rigtige beslutning. Og det der med, at det bare lykkes til sidst, det er jo helt naturlig reaktion. Helt bestemt. Jeg tror også lidt i vores position nu har du så også en del børn. Det har jeg ikke nu, men du ved, hvor at vi offrer måske lidt mere end normale cykelrytter gør. Altså, det er noget med, at man er lidt væk fra konen og kæresten, min kæreste, og du ved, at der er mange ting, man går glip af. Jeg træner efter arbejde hjemme kl. 9 hver aften. Du ved, der er mange ting, hvor man, hvis du er fuldtidscykelrytter, det er sådan om, det er bare en del af mit arbejde, men vi har lider mange afsavn. Mere man gør, som synes jeg kan virkelig mærke for tiden, mere man gør, end når man er normal cykelrytter, fordi det er bare ens arbejde, og man er hjemme kl. 3. Så får jeg med cykler her, der er hjemme sen aften, og man sidder i kælderen og varmetræner til kl. 9:30 om aftenen, og laver alle mulige mærkelige ting, ikke? Og sådan noget. Alt det, man så har lavet de sidste par måneder arbejde hjemmefra, inden det går op i en højere enhed, så man skulle få lidt B-mål på, måske. Det var... det synes jeg skulle være fair. Og ringer hjem til kæresten der, og hun siger sådan, så hun sådan, græder du? Altså, fordi siden jeg mødte min kæreste, så hun ikke hørt mig græde. Det er aldrig nogensinde, og det er alligevel nogle år, vi har været sammen nu. Jeg var helt guldlysning. Det er virkelig bare god stil. Og det er også bare fedt at så også høre for dig, altså, som alligevel har taget nogle sejre igennem din karriere. Altså det der, det er bare en følelse, der ikke, den forsvinder ikke. Altså. Nej, lige præcis. Og det er jo noget, man ligger og træner der, at man ligger nogle sene aftener, man sådan, hvorfor er det egentlig at gøre det egentlig? Og en gang imellem, når man ligger derude, så
får man lige en medvind, og man lige får det fart på, man tænker sådan, du ved, man laver lige sådan en jubelscene, ikke? Og får man den der adrenalinrus, og det tror jeg sgu aldrig, man bliver forhåbentlig for gammel til, og man mister den, ikke? Og den dag, man gør, så skal man måske finde på noget andet at lave. Præcis, ikke? Så længe man kan søge den der adrenalinrus til træning, så, okay, og så sidder man og glemmer lidt, at det er træning, jeg har ikke vundet nogen cykler, jeg har bare kørt en træningstur, jeg synes, det gik godt, ikke? Og jeg troede, jeg kom først over bakken, og tænkte man, okay, hvis jeg kan få den til løb også, og den er jo bare ganget med mange tusind, ikke? Og plus, der følger så også lige nogle sponsorer eller noget medie med, ikke? Som der ikke gør, hvis du kommer først over en bakke. Du får for satan, altså, du får også dybt meget opmærksomhed. Altså, sådan en tredjeplads der, altså det er jo, hvis man sådan skal være lidt hård, så er det jo en tredjeplads til VM i gravel. Altså det er jo sådan altså, der er, den dybde, der ligesom er på det felt derovre, altså, du sagde det også lige selv, inden vi startede snakken her, altså top 50, de lever af det. Altså de laver ikke andet end at sidde på deres cykel og få penge for det. Og derfor så kan man sige, altså, og jeg ved godt, at der er mange, der får defekter og styrt og er uheldige og så videre, men det kræver altså, at man også har en god portion held med sig, samtidig med, at man selvfølgelig er dygtig. Men altså, det må være for vildt. Altså. Ja, det var også lidt det, jeg var mest stolt af, det var, at nu vi også kørt trækker, vi i Pars Racing og Panama også trækker stort, fordi vi sponsorerer os eventet for firmaets side af, og nogle gange så lever vi lidt som en boble, hvor vi synes, at vi er nogle sandskale, og folk udefra er så lidt, altså, hallo, hvor stort er det her? Og hvis du ikke er i Spanien, og du ikke lige følger med så meget på Instagram, så er det ikke alle gravel du kender. Men jeg kunne så lige se, Unbound, det er en af dem, jeg tror, hvis du ikke er inde i gravel-miljøet, så kender man faktisk Unbound. Og måske VM i gravel. Det er de to løb, du kender. Og det var også derfor, jeg var rigtig glad for at kunne vise, at jeg kunne godt finde ud af at køre cykelløb og køre gravel-cykelløb, som folk kender. På den helt store scene. På den helt store scene. Og som du siger, der er mange gode ryttere, og det er næsten VM er lidt anderledes, for det bliver sådan en mix af landevejsryttere, men Mohoric, kan man sige, verdensmester var jo også, og han havde tre hjælperytter med, og 8 eller 10 mænd i feedzones, men det var faktisk meget sjovt, fordi jeg læste en artikel med Mohoric, der skulle over at køre, og det blev sådan, hvad skal man sige, sat frem i artiklen, at han skulle over, altså uden hjælper, helt på egen hånd og så videre. Det var sådan helt fantastisk, at verdensmesteren han gjorde det. Men jeg kan så godt høre, at setupet var en smule anderledes. Jeg vil sige, at hans 8 hjælper der i feedzone, og hans 3 hjælper, det var noget med, at hver gang han punkterede starten, så kom de med nye ting til ham. Og man må godt få hjælp af rytter internt i holdet, men man må ikke få hjælp udefra. Okay. Så de var der ligesom bare for at få ham længst frem. Men der er en masse taktik der med, som du siger, punkteringer, det er en ting, men okay, der er mange, der kan mountainbike-dæk, for at ligesom, det giver plus de 20 watt, rullemodstand måske og vægt. Men så er man sikker på punkteringen, hvad vejer tungest? Altså er det en punktering, eller er det 30-20 watt? Jeg tog lidt satsen ved at køre lidt store dæk også, men også så gå i morgenbrud for at sige, okay, jeg bruger de kræfter. Men hver gang vi kører nedkørsel, fordi det er relativt grove nedkørsler. Det er rimelig chunky. Heldigvis, hvis man er i Spanien og kører, så synes man, det er sådan en blanding af Danmark og Spanien. I Danmark synes jeg, vi har noget rigtig lækkert hurtigt grus en gang imellem. I Spanien, der tænker man, hold da op, det er jo downhill. Ja, det er bestemt ikke Dyrehaven, altså med det der fine grus derude. Altså, det er det ikke. Nej. Men det er heller ikke Spanien, hvor man bare kører på sådan en nedkørsel, hvor man tænker, at cyklen den knækker under sig. Sådan en fin, god balance. Okay. Og hvis du kører forward, så kan du godt finde en god linje, men man kan ikke slippe bremser med nedkørsel. Man bliver nødt til at bremse, selvom der ikke er nogen sving, bare fordi at du kommer til at punktere. Okay. Og det vidste vi også godt, vi havde snakket om det. Mohoric, han kommer til at køre, han er jo helt vild nedad. Han kommer til at ramme en nedkørsel. Tænkte, nu skal jeg hurtigt nedad. Og det sagde de nede i feltet. Det var det, han havde gjort. Og så stod han i højre side og var punkteret. Så det er jo sådan lidt... Så hans felt er fuldstændig, altså. Jeg ved ikke, man har kørt videre på den, eller hvad han havde. Det er jo det ikke. Altså, når han så kommer der og kører 70 timer på sådan en stennedkørsel, så punkterer man. Og det er en del af spillets schema. Spillets regler, det skal man huske. Det er noget, vi tænker over. Det er sådan en, måske en helt velovervejet, skal man sige, tanke, altså at satse så meget, altså for at vinde så lidt. Altså, for det kommer til at koste ham relativt hurtigt, altså hans deltagelse. Altså. Og der er sgu langt til Emporia ude 1,5 time ude fra Kansas City for det. Hvad har det sådan efterfølgende, udover at du har fået en masse opmærksomhed og sådan noget, altså du ryger på podiet bagefter, og jeg ved også, at du bliver trukket på scenen og bliver lidt spurgt ind til basis, altså hvem er du? Altså hvor kommer du fra? Hvad er du for en? Altså? Ja, altså man kan sige, det er jo et stort løb, med for meget
medier, det står på Instagram, men man kommer også hurtigt ned på jorden, når man kommer hjem til lillemor, ikke? Godt til at vaske nu. Og det er også sundt, fordi man er jo ikke, altså, prøv at høre, man skal huske at glemme, man skal ikke glemme, at prøv at høre, vi cykler, fordi kan lide det, og lige pludselig skal man lade være med at glemme, at man er ikke større, end man nu er. Nej. Men jo, der er interview der, ham med interview, han fjerner lige sin mikrofon og siger, what is your name? Tobias. Okay. Tobias, how do you like do this Unbound Gravel sponsored by Master Lifetime Grand Prix event? How many do you want to come back to? Så var jeg sådan, yes, it's my first time in US ever. I really like it. Du ved, ikke, min engelsk er ikke så godt til dagligt, men når man så sidder der efter 9,5 timer, yes, it's very good out here. I've met a lot of the nice people, and og siger, okay, but how many do you want to come back to of these Lifetime Grand Prix events? Yeah. Now it's Saturday. I need to fly home tomorrow morning because I need to go back to work. Not Monday. I have day off, but Tuesday I will go back to work, and maybe I'll ask my boss if I can go back to US again. Wow, this is crazy. Du ved, det var sgu meget sjovt, du ved, fordi de føler selv, at de er nogle kæmpe stjerner derovre, så lige tager sådan lidt. Det er jo det, altså, og man kan sige Lifetime, den der Grand Prix-serie derovre, den tæller, er det 8 løb eller 10 løb eller sådan noget. Og så er der sådan en mega, altså jeg tror der er $300,000 dollars i præmiepenge, altså så det er jo sådan det er en løbserie, som mange amerikanerne kører, og der er også nogle dedikerede europæere, der altid sådan, altså nærmest tager over og kun kører det her. Ja, undskyld, man skal ligesom forklare, at Lifetime, som du siger, det er den største cup, man kører, og de laver sådan en, de ligesom ejer det her format, og det er også den, der ejer, man burde faktisk kunne se det, hvis man er lidt ind til det der Gravels film. De laver også en YouTube-serie, der hedder noget med Lifetime eller andet, og de laver race recap efter alle løb. Lidt ligesom Netflix. En kæmpe maskine, altså. Der er helikopter og hele lortet på, altså droner og så videre. De er sindssygt dygtige til det. Det må man sige. Og jeg vidste ikke, jeg kom også til en 20-dagen efter det, og de var sådan, fedt mand, og det kommer til at være sådan her. Og det er ligesom de andre serier der, så siger jeg, det må jeg så undskylde med. Jeg har ikke set noget af det. You haven't seen, but it's very big. Det må sgu undskylde, men altså, jeg kan sgu ikke sidde og se alle YouTube-videoer, der findes. Og det skal også meget. Og det er sjovt, fordi jeg undrer mig nemlig over, at når de overhovedet ikke havde kendskab til dig, og så har du faktisk figureret med et interview i Lifetime, altså i den der live feed der, de har det sådan en time sammendrag af det, og der har du nemlig sådan et par kommentarer altså undervejs, og det har de skudt efterfølgende. Ja, det er løbet af lørdag, og så det er så søndag morgen, vi laver det her. Der er faktisk præmierejse søndag morgen kl. 8. Og vi havde booket fly fra Chicago af kl. 7 søndag aften. Havde vi gjort det, inden vi tog afsted til USA. Og vi tænkte sådan, det er perfekt, og der er en 10 timers kørsel fra byen af, så vi var sådan, inden vi kom derover. Også fordi jeg fløjt over sammen med Lars Moss fra Panamal her, teammanageren, og så en af vores ryttere, Caroline Michon, som vandtrækker. Så vi havde snakket lidt om, altså hvis der er podier, så må vi altså lige tage dem bagefter, fordi det er et mindre problem, men vi kan ikke nå podier over vores fly. Så det ender med, når jeg faktisk er på podiet der, det er top 5, der skal det blive så træer der. Altså må jeg købe nye fly heldigvis fra Kansas City, så jeg stadig kan møde Lars og Carolina, som så har tjekket alle mine ting ind i Chicago, og kan så få den fly, som jeg oprindeligt skulle. Men og du nåede det hele? Jeg nåede heldigvis det hele, og podiet der om morgenen, og så får man så lavet det der. De spurgte mig efter målstregen, hey, hvad er dit nummer? Vi vil gerne lave en interview med dig, men jeg vidste ikke, det var til det. Jeg var sådan, altså, hvad er det for noget det her, sagde jeg til dem. Men man må også ligesom ride lidt med på bølgen. Man har lige nogle få dage, hvor der er nogen, der gider at høre på, hvad man siger. Ligesom her. Man ved sgu aldrig, hvornår der er ikke nogen, der gider at høre på en. Det er jo dejligt. Altså. Og også bare for en sponsorer, fordi jo flere steder du figurerer, jo mere kan man sige, hey, jeg har været i den her serie, jeg har været på det her billede, og så lige pludselig, okay, det kan være, at du kan få det her hjulsæt mere, det her cykel mere. Ikke? Altså, et eller andet må man skulle lige gøre. Det giver god mening, altså man må smide, mens hjernen det er varmt, altså. Og så tænker jeg også bare, at det er jo også bare, altså, nyde det, tag det ind, altså, du kan have de næste 3 løb, der punkterer du efter 50 km, og så er det ligesom det. Altså, så det er fandme også bare med at nyde det, fordi der er helt klart, nu er det ikke en sejr, men det vil så lige godt putte det i samme kategori, altså der er helt klart flere nederlag, end der er sejre. I cykling. Helt klart, det finder vi ud af. Altså, det er jo mange weekender, altså, stod derovre i Skotland sammen med dig med en... Men cykler der havde det helvede. En knække cykel, ikke? Det er altså... Men du smilede stadigvæk. Ugen inden vi tager afsted til Aalborg, tænkte, fuck Tobias, der var man sådan, altså, du savner bare at være hjemme. Jeg havde egentlig ikke lyst til at være cykelrytter, fordi nu heldigvis, der laver jeg det lidt kombiliv, hvor jeg på arbejde ugen, og så tager jeg til cykel i weekenderne.
nok forlænget weekend, der kan man nok godt sige, men du ved, der bliver man sådan lidt, det er ikke der, man har lyst til, ikke? Nej. Men jeg tænker også bare, at det er jo mega, tænker altså på nuværende tidspunkt, der virker det rigtig godt for dig, altså at du rigtig kan være fuld on cykelrytter, når du skal det, men så kan du også sådan lægge det lidt til siden, og så er du her ved Paranormal, altså, og så er hovedet ligesom i det. Det er det, og man ved jo, hvis man har en dårlig dag på en cykel i et løb, og du kommer tilbage til en tom lejlighed, fordi du ikke på arbejde, så er nederlaget altså ekstra tungt. Der graver du tungt ned, altså der er du helt nede i en uge indtil næste cykelløb, og det kan være, det går dårligt igen der. Hvor her nu, du ved, der kommer hjem til kæresten, og man kommer hjem til et arbejde. Der er ikke tid til at være deprimeret. Nej, det skal eller ikke. Eller ynk og så videre. Jeg har det på samme måde med ungerne og Nico der, altså, at man kan godt være lidt træt af det lige efter, og så går det faktisk ret hurtigt over. Det er jo både positivt og negativt, man kan sige. Restitutionsmæssigt kunne det være lidt federe, og måske lige have ugen slappe af, men altså, det er hvad det er. Nogle gange kan man godt lige bruge lidt ekstra time off. Hvad hedder det? Vi skal lige ganske kort bare lige vende til allerede sidst. Hvad skal der ske nu? Vi tager til Finland næste uge. Ja. Der er et steamboat-event, som er arrangeret af Valtteri Bottas, ham med Formel 1-køren, og hans kone, der hedder Crumble. Et stort gravelstjerne er hun. Ja. Så er DM. Bottas, han er også lige kvalificeret til VM i Sydafrika. Ja, han er stor i det der. Ja. Skal vi lige køre hjem? Ugen efter skal vi lige køre en landevej. DM på landevejen. Ja. Det bliver sgu altid klasse jo. Altså, det er jo et stort stævne herhjemme, altså, og jeg tænker lidt, at det er jo igen så lidt, at ruten passer der faktisk udmærket. Ja, nu har jeg været udbrudt, jeg tror de sidste 4 år i streg på landevejen, så jeg håber det på en 5. gang. Det bliver sjovt. Ja, det er tv-tid. Lidt tv-tid bliver man alt for gammel til. Nej, okay. Og så skal vi til køre nogle musikstævner i Tyskland og Schweiz. Ja. Lidt noget juks. Det er noget med den i Schweiz, der er 2-3.000 højdemeter på et bjerge. Ja. Så det bliver lidt sådan en kombi af, at jeg er nede med holdet og bor i, har fået lov til at bo i Max Lengers hus. Ja. Kanonhus op i... Ja, man bor lidt uden for byen, sådan en... Jamen, jeg har jo været der. Der har han sådan en lille sådan cykelcafé, og så sådan et Airbnb ved siden af. Sådan lidt et gammelt bondegårdshus på en eller anden måde, altså med forskellige etager og bare mega charmerende. Altså, det virkelig, virkelig et fedt sted. Schweizisk alpehytte, og altså, det glæder mig til, at vi skal ud. Vi skal ned med holdet. Og så skal vi The Rift. Ja. Vi skal komme over med den forsvarende vinder i form af Simon Svendsen. Ja, vi skal også sammen, os 2. Har du kørt det? Jeg kørte det sidste år. Ja, jeg blev nummer 6 eller 7. Ja, så har jeg stadig ikke været på ja, der er lige noget, jeg skal op og ændre på. Men det er jo sådan et løb, altså, nu glæder jeg mig selv, jeg skulle egentlig have været med til Finland, men jeg har også valgt lige sådan at trække stikket lidt her nu, bare lige for at stabilisere tingene en lille smule på alle fronter. Og så er mit næste løb, det er jo så i Schweiz sammen med dig. Og jeg glæder mig rigtig meget til, at der kommer lidt flere højdemeter på programmet. Altså nu kører jeg den der fladbanerute over i Blåvand med en masse mudder på. Men jeg må indrømme, at jeg ser faktisk enormt meget frem til The Rift, fordi vi sådan igen lidt sådan er samlet holdmæssigt set, og så er det igen et løb med en god distance. Det er 200 km rundt omkring en vulkan oppe på Island. Mega hårdt terræn. Kræver også en masse held for at komme helskindet igennem. Vi skal krydse nogle floder og store sten og lava og alt muligt andet, vi skal igennem. Der var sne, var der også, da jeg kørte sidste år, eller for 2 år siden, og blev 5'er. Men jeg synes, det er rigtig spændende det der med, at du er der, Simon er der, Chad han er der, jeg er der. Hvad med Seb og Christian? De er der ikke. Vi har Caroline Michon er der med, og Clara, som er brandvarm for tiden. Ja. Det er en podium efter andet, så vi kommer med en kanonstærkt hold op. Ja, og jeg tænker det der med, at vi forhåbentlig i hvert fald inden for herrenes side, altså lidt kan udnytte den der teamdynamik, der er i det, altså fordi vi sådan alle sammen skyder en rimelig god fart for tiden. Ja, jeg tror, at det passer os alle sammen rigtig godt. Ja. Så jeg håber, at vi kan køre et godt cykelløb, hvor vi er ikke unfair. Du ved, det synes jeg ikke, det er sgu også lidt ulænt at være store team. Men du ved... Men det er jo så ikke det der med, man kan jo ikke rigtig sådan, altså du kan ikke sætte dig ud i sidevinden og så rigtig køre vifte. Men der er selvfølgelig nogle ting det der med, at man sådan kan være lidt mere taktisk velovervejet, fordi vi ikke kommer til at køre på hinanden. Og det kan både give nogle mega fede situationer, men igen, så kan der også godt komme det der med, at
hvis man sidder deroppe med kongeben selv, så kan man også godt sidde i sådan en situation og tænke, fuck, det er sgu da lidt træls, det er ikke mig, der sidder deroppe foran. Præcis, jeg tror måske, det UF kan være, at vi for første gang skal have taktik mod inden. Jeg tror i hvert fald, den er god, og på den ene eller på den anden måde i hvert fald få afstemt på forhånd, således at man ikke sidder derude og har en eller anden form for forventning til sine holdkammerater, og så sidder holdkammeraterne med en helt anden forventning. Det kan hurtigt skabe nogle kedelige situationer, som vi skal prøve at undgå. Ja, vi skal forhåbentlig stadig have det hyggeligt bagefter. Det er jo det, ja. Men altså, Tobias, tusind gange tillykke med det. Altså, fuck, jeg synes bare, det er så mega fortjent, og det skal jo siges, som den forrige podcast, hvor jeg snakker lidt race brief på Gralloch og Blåvand, også bare synes, at du gør det tæsk godt. Altså, det er virkelig et kæmpe cadeau. Altså, en ting er, at du kører pisse stærkt på cykel, men som jeg sagde til dig ude på cyklen i dag, så er du også hovedarrangør og manden bag, at køleskabet nogle gange er fyldt, når vi er afsted på camp, og sørg for, at tingene de hænger sammen. Jeg ved godt, du også får noget hjælp fra Lars og så videre, men ja, du har mange bolde i luften, og det er kæmpe cadeau, det må jeg sige. Det ser jeg på mange. Så tak for at være med. Det var fornøjelse. Over. Vi ses. Det gør vi.